en gave. Fuldstændig. Ja. Altså en til en. Dig. Alt, hvad du siger. Jeg er 100% Jamen, med det forstår du altså sådan med din mor også. Jeg tænker, altså, fordi hvis hun... Det havde ikke gavnet mig, at hun havde været der længere. Det havde kun været negativt, hvis de havde... Og det er jo tit sådan, man ser, selvom at... Altså også når børn de dør, og jeg ved godt, der kan være forskellige, og krig og ødelæggelse, og folk, der går bort i bilulykker og alle sådan nogle ting. Og det er ikke, jeg skal ikke sidde og negligere folks sorg, og det er slet ikke møntet på den måde. Men der er oftest en højere mening med det. Jeg var engang på... Jeg er yogalærer, så jeg havde en yoga-retreat sammen med nogle andre fantastiske mennesker i Colombias bjerge en gang for nogle år tilbage. Men der var en læge, han faktisk Dr. Brian Sheen, som holdt nogle foredrag, og han var et meget, meget spirituel menneske, enormt spændende foredrag, han holdt, og der snakkede vi netop om det her med, at alt sker af en grund. Ja. Og det var det, han var inden for sådan quantum physics, og det var super interessant, og det her med vibrationer og sådan noget, ikke? Altså, det kan vi komme meget dybere ind i på et andet tidspunkt, men det som han, og noget som jeg blev mærke i, og en historie han blev mærke i, det var, at der var den her familie, og det her med netop altid kunne finde det positive. Der var en familie, hvor der havde været meget sådan splittet, altså sådan i nogle forskellige, jeg kan ikke huske hvorfor, men altså igen, det var ikke, men jeg prøver at komme frem til humlen i den her. Det var, at der var en lille dreng i den her familie, som så var i en bilulykke og døde. Ja. Og det var jo selvfølgelig enormt traumatisk, men det endte faktisk med at bringe den her familie sammen, som havde været, så den her lille drengs død var ikke for, altså, it wasn't in vain. Altså det endte med at bringe noget ekstremt, altså den her store sorg, som der havde forvoldt familien, endte med at bidrage til noget ekstremt positivt. Og det er jo tit det er, at det vi skal forstå, selvom at det kan være lige i øjeblikket, når det sker, og også i lang tid efter, kan være super traumatisk, så er der altid en silver lining. Der kommer altid noget godt ud og noget dårligt. Præcis, der er altid sådan lys for enden af tunnelen og det er der. Måde, hvis man vil se det. Især hvis man vælger, altså det er nemt nok at sætte andre over korset, så sige det, altså det er jo med alting, så sidder og være sur på verden. Men det her med at finde frem til det her lys her, altså at finde den her silver lining, fordi der er altid noget godt. Der er altid en mening, og der, altså i livet, det der skal desværre være, og det kan lyde meget kontant, og der er altid ofre. Altså der er altid nogen, der skal ofre sig for at få en vinding med noget. Der er noget, der skal dø. Ligesom træerne. Træerne skal visne, bladene skal falde væk, det hele skal stå og være godt, fordi ellers så kan der ikke komme nye blade. Nej, men det er rigtigt. Altså tingene skal dø, før at det kan komme op. Altså det er en livscyklus, og så man siger, men de døde for tidligt, og det var fordi, og det var også på grund af det som liv. Men det er der, der kommer altid den der. Og nogle gange er de og det er grunden til, at du indser nogle andre ting og vender dit liv til måske i en helt anden positiv retning. Eller, men det er rigtigt, altså det er jo tit, det er helt klart det der med, at der er noget, der skal ofres, for at noget andet godt kan ske. Men det er også, det er en enormt fin måde også at tænke på. Det kan være svært at se grunden til den her, hvorfor skal den person dø, og især hvis unge mennesker dør, altså især hvis det har været især børn for eksempel, ikke? At det kan være nok noget af den sværeste forståelse eller gribe sig omkring. Men hvis vi kigger nærmere på det, så vil der altid være en grund til det. Fordi der er det her ofrelse for, at noget kan, altså en dør skal lukkes, for der kan åbnes en ny. Og derfor er døden også en smuk ting. Fordi uden død, så har vi ikke liv. Nej. Og tit og ofte, så synes jeg også, at man hører lidt den her med, når der er noget, der går bort. Altså når der er en eller anden, altså en bedsteforældre, der er død, eller en bror, der er død, så lige pludselig så opstår der et nyt liv et eller andet sted i familien på et eller andet. Altså der er noget, der kommer igen, når noget går bort, ikke? Altså, og det er jo igen den her tilbage til den her sjælen, som måske kommer tilbage på en eller anden måde, ikke? Faktisk ret fint. Det var jo faktisk ret vild vending også, vi fik lavet på, nu tænker jeg, volume 1 til nu 2'eren, som jo, altså, hvor vi får snakket om døden på en virkelig fin måde. Altså,
som noget fint og noget en del af naturligt. Ja. Hvor det kan lyde hårdt med første del af selvmord og sådan noget, ikke? Men jeg synes faktisk, at jeg har fået vendt døden godt, ikke? Og det er jo igen ikke for, det vil jeg understrege, ikke for at negligere sorg, ikke kan være super traumatisk, men igen, det handler om også at se det smukke i det. Og så se den her silver lining, der kan være. Og også at slippe sin dødsfrygt for den her, jamen at vi er her en grund, og vores liv er her. Det her kødfyldst, der er her, så længe vi har billet til, og vi kan hverken gøre fra eller til, hvornår expiring date, hvad hedder det? Ja. Hvornår vi, hvad hedder det, sidste salgsdato, hvornår den er, det kan vi hverken gøre fra eller til, så det er der ikke noget at være bange for det. Nej, det er rigtigt. Og at vi skal ære dem, som vi har mistet, i stedet for at bære sorg over det, så være glad for det, vi har haft. Ja, og tage det gode med det. Ja. Tage det gode med os videre. Ja, fordi vi kan. Ja. Og vi vælger selv, som Anders Matthesen sagde, en sort væg eller en hvid væg. Præcis. Så er det op til os, hvad vi gerne vil kigge på, ikke? Om vi vil vente til noget positivt eller noget negativt. Ja. Men når det er sagt... Og med disse ord... Det er slutte af. Ja. Så vil jeg sige, lad nu være med at købe alt det Halloween-bras for helvede. Ja. Sæt et billede op af jeres elskede i stedet for. Og tænde nogle stearinlys. Og male den smukt i ansigtet som et skelet. Ja. Altså som et... Ja, det er faktisk en god idé. Ja. Det er faktisk en rigtig god. Den tror jeg vil tage med. Ja, det er faktisk en god idé. Men er døden og ikke er de dårlige ting. Altså. Det her i oktober måned. At sætte pris på, at træerne de visner og alting går bort, fordi det betyder, at der kommer noget nyt. Der er liv efter døden, reinkarnation. Det skal jo forår. Ja. Og der kan ikke komme forår uden efterår. Nej, så, det er rigtigt. Når det er sagt, så var det her The Perfect Imperfection. Og I må meget gerne gå ind og like os på alle de sociale medier, vi er, og dele det videre, hvis I synes, vi havde noget fornuftigt at sige, som måske kunne hjælpe en eller anden, som, hvis I kender nogen, der har mistet nogen eller et eller andet. Det kan være, at de havde brug for at høre det her, selvom det måske kan være hårdt. Så del det med jeres næste. Og, hør det før din nabo. Hør det før din nabo. Og så det der med emner, også bare lige for at vende tilbage til det, hvis man har nogle lidt spændende emner, eller en eller anden. Ja, noget vi skal tage op. Ja, det vil være super fedt. Gerne send det til os. Vi har både Instagram, og vi har også en Facebook. Vi har også en YouTube-kanal. The Perfect Imperfection. Vi har også en e-mailadresse. theperfectimperfect86@gmail.com. Skriv til os. Ja, og så telefonnummer, det får I bare. Nej, det får I sgu ikke. Vi har mange ting. Det er ikke alt, I får. Vi giver meget af os, men ikke alt. Men gerne venligt skriv til os. Det kunne være interessant at høre også, hvis I har noget input med til hvad vi har at sige. Det kan være, at I er rørende enige med os. Det kan også være, at I er rørende uenige. Det vil vi gerne høre. Vi tager gerne en diskussion op, men vi vil også gerne have at vide, hvis vi gør noget rigtigt. Men emner og information, del det med os, hvis I har noget på hjertet. Så med de ord vil vi gerne sige tak for i dag. Tak for i dag. Peace out. Peace out.